Skål i. Du skal bare holde dig godt med noget andet. Bare finde med at turspille. Jeg har ikke set så meget af det, men jeg finder en lov, det var min sådan høj. Og så har han lavet en bicep. Okay. Altså så høj. Ja, ja. Men hold humøret der. Vis, at du er der hele tiden. Så bliver han mere og mere negativ. Yes. Kom on. Det bedste, så er jeg med mit liv.
Thank you.
Grundreglen er for styr på hans tæller. Kom ind med bare en tryk, så fylde spillet op på din bagstryk. Gør altså det at komme ind med en åbning på en tæller en gang imellem. Og så kommer tilbage ind og styrer lidt med bagstryk. Så er det helt sådan klar på. Så henter det meget bedre her, at du har fyldt af en styr på din tæller. Nej, men det er der, du har... Du har været inde og holde lidt tryk på, og du har også fået trykket tilbage. Ja, så det er fint. Men kom nu. Ja. Vi skal have tæt mere. Altså, jeg synes det. Kom nu.